Ja, først så skyller jeg dem, og så kigger jeg efter, om de har noget skæg, som de kan have lige her. Og det vil jeg normalt pille af, for de smager ikke så godt, når man spiser det. Hvis de så er bare en lille smule åben, hvilket denne her ikke er, så vil jeg normalt lige slå dem ned i bordkanten. Og hvis de ikke lukker sig, så er det simpelthen fordi de er døde, og så skal de smides ud. Ja. Denne her er også en død musling. Den er flækket, og det betyder, at den også skal smides ud. Jeg troede, vi havde en død, men den er så levende, for den lukkede sig, ligesom den fik vand indenbords. Her har vi ingredienserne, som jeg bruger til basen eller sovsen, når det er, at jeg laver blåmuslinger. Her har vi en billig hvidvin. Det er ikke det dyreste, men en hvidvin skal der bruges for, at det bliver godt. Her der har vi alle de hakkede grøntsager. Der er porre, der er fennikel, der er gulerødder, der er pastinak. Og så over på tallerkenen, der har vi revet hvidløg, dild og fennikeltoppe og citron, der skal steges først. Og så er der lige lidt bouillonterninger, som vi putter i for at give det lidt ekstra smag. Så smider jeg det her i. Det er så hvidløg, dild, fennikeltoppe og citronen. Så kommer hvidvinen i, og jeg bruger en hel flaske. Det afgør man selv, om man vil have en hel flaske eller mindre. Og det lader jeg så stå et par minutter, hvor alkoholen den ligesom skal koge af. Og jeg putter så 2 oksebouillonterninger ned, og det gør jeg, fordi jeg synes, det er oksebouillon, der smager bedst. Og løbende der smager jeg til med salt, og peber kan man også, hvis man har lyst til det. Kommer jeg grøntsagerne i, og de får lov at stå her i indtil vi næsten skal spise, både for at de bliver lidt bløde eller kogte, og så giver en rigtig god smag til sovsen. Nu piller jeg bare lige citronerne op. De er ikke så meget værd at spise i sådan en kokform. Jeg er klar til at putte fløden i. Jeg har det bedst med, at det også koger, når fløden er, for at jeg er sikker på, at muslingerne de kommer i, når det koger. Og det er laktosefri. Meget vigtigt her i familien. Og så lader jeg det stå, til det lige begynder at boble igen. Hvis kameraet bare kunne smage. Så er vi klar til mullerne. Det gælder om at få dem dækket så vidt som muligt, så hurtigt som muligt. Lige nu sikrer jeg mig bare, at alle får nok varme. Men rør ikke for hårdt, fordi de kan godt risikere at gå i stykker. Jeg kan se, at de fleste af dem er ved at have åbnet, så de får lige et par minutter mere. Nå, så er vi klar til at spise. De er færdige.